Hej alle sammen, og velkommen til, til det nye slander, The Arrival. Jeg er simpelthen kørt galt her. Det er spiffet med at køre bil. Jeg får mig fandme lige kørekort, det kører bare galt. Men altså, jeg er sgu da havnet herude. Og jamen, vi skal bare lige finde ud af, hvad vi gør. Lad os bare starte. Der er et hus! Se dig! Åh, det bliver mørkt. Sæt det. Det æder med med hurtigt, det skifter, man. Før var det bare sådan... Det er på grund af skyer. Det er ikke på grund af skyer. Det kan ikke blive aften. Det må det ikke. Det kan det ikke. Det må det ikke. Okay, det bliver mørkt. Ej, det er sgu da meget fint hus. Ja. Jamen, går vi bare ind så? Det er da meget fint. Fordi... Hallo? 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 Hvad fanden er der sket her? Der var noget skænderi herinde, og så lige kastet med stolen. Ej, det er sgu et fint køkken, hva'? Jeg har ikke lige magtet... Ej, der er en lygte. Ej, det er fedt. Ja tak, nu har vi sgu en lygte. Kom nu op med. Ah! Hvad? Hvor? Nej! Hva? Vi har tabt nogle planer. Telefon. Hva? Jeg kan høre nogen, der går. Hvad tager jeg den? The phone... Det er lidt dead. Altså alt det er bare kaos herinde. Det er bare alt er bare vildt. Og I spiller golf, men det er fandme en stor golftaske. Og vi går bare ovenpå. Ej! Det er Slenderman. Seriøst, mand. Det kan ikke kraft, men jeg kan have alt også. Hvorfor er der tændt i skødet, eller hvorfor er der ikke tændt i sig op? Ej, hvad er det? Sådan da. Hold op. Wow. Så hvis jeg kan høre lyd hele tiden, og så nogen, der fucking går i busk, eller går i noget højt græs. Eller... Hallo? Det står tølle. Ej, det er spændende. Så går vi her noget i ældre gangen. Unlock the door. Vi tager med spændende med ældre. Stop it now. Ej, det er så et barneværelse eller sådan noget. Hvorfor? En eller anden... Can you see it? Det er tårn. Can you see it? Jeg så godt tårnet. Hvad fanden står der? Nå. Ah! Nej! Ej, der er nogen ude i skoven. Jeg er faktisk rimelig bange for at gå derud. Det kom herude fra i skrig. De kunne høre.
for loading, mand, hva? Hvad så? Hvad sker der, mand? Oakside Park has three cannons available for work. Jamen, det kan da godt være, at vi skal ind og... Ej! Ja... Do not cross the line floats into this... Okay... Jamen, det er sgu da bare i orden. Eller noget. Ah, der er lige så en lille vej, vi kan gå igennem her, så det er fantastisk. Og jeg undskylder den dårlige grafik, og lige pludselig popper der bare noget græs op, men altså... Nu har jeg ligesom lige købt et grafikkort til 1400, og jeg har ikke fået det til at bygge endnu. Der er nogle andre dele i computeren, der også lige skal fikses, før at, jeg kan bruge grafikkortet. Så er en page, der... Okay, jo. Det er sgu lige, hvor jeg står på. Ej. Den kender vi alle sammen. Det er en dumme lyd. Det er lidt mørkt, så jeg har løbet på det. Ah! What? Fuck, der er han. Jeg så ham. Jeg så ham, mand. En page. 208. 208, mand. Den tredje page. Help me. Hvor skal jeg hjælpe dig? Det er ligesom om, at... Giv mig en chance. Cargo. Jeg skal ind. Fuck shit. Det var godt. Jeg skal bare forbi, okay? Jeg må lige komme forbi. Tak. Tak, mange tak. Ja, der er man. Nå! Hvor? Hvorfor? Hvem? Nå! Ej! Hallo! Gå væk fra mig. Hallo? Hvad er der tæt på mig? Herop. Jeg har fået 6 pages, det er sgu da meget godt. Okay. Det skal jeg også simpelthen bare lige bruge.
bliver til på dig. Det er totalt sygt, det er en skærm, den er faktisk er fuldstændig oppe, og han har ikke set noget. Jeg kan ikke styre det over. Seriøst, man, det faldt væk her, eller? Det skulle da ikke hjemme. Og der er han igen. Altså, jeg har fandme ikke lyst til at starte forfra og skulle finde alle de sider igen, altså. Det er sygt spil, det er sygt spil. Og så, og så med høj lyd, jeg ved sgu ikke, køb det. Det er sgu fedt nok, altså til, jeg tror det er nok til et LAN eller sådan noget, der vil da være cool nok. Men altså, fuck, det er sindssygt. Det er nok det vildeste slenderspil, der er lavet. Men ja, fedt at give sig med, ja. Vold. Well.